Det er ikke kun på banen, at der arbejdes professionelt i 3F Superliga. Med Superliga-ordningen er hele forløbet omkring kampen planlagt, så du får en tryg og sikker oplevelse på stadion under covid-19-pandemien. Det begynder allerede ved billetkøbet, hvor du får information om covid-19-retningslinjer, en plan for din ankomst og hvor du skal sidde. Vi beder også om dine kontaktoplysninger i tilfælde af, at der senere bliver brug for smitteopsporing og informerer om krav til gyldigt coronapas, der skal fremvises som det første ved ankomst til stadion. Alle stadions i 3F Superliga har udarbejdet en sundhedsplan. Sundhedsplanen beskriver, hvordan smitterisikoen minimeres under hele stadionbesøget. Blandt andet med grundig og hyppig rengøring og en sikker indretning af stadion. Hvert stadion er opdelt i sektioner med maks 500 personer i hver. Så selvom der måske er flere tusind til kamp, så kan du kun komme til at dele sektion med maks 499 andre. Det gælder også, når du ankommer og skal hjem. Hver sektion har nemlig egne ind- og udgange og egne toiletter og boder. Opdelingen i sektioner forhindrer eventuel smittespredning mellem sektionerne. Alle sæder på stadion er nummereret, og du får en fast plads. Typisk er hvert andet sæde tomt, så vi kan holde korrekt afstand, og alle sidder ned under kampen. På alle danske stadions opholder du dig udendørs i frisk luft. Det mindsker smitterisikoen. Skal du på toilettet eller købe noget i boden, er der afstandsmærker og stadionpersonale, der hjælper med at overholde retningslinjerne. Der er opsat spritdispensere ved ud- og indgange, samt ved boder og på toiletter. Personalet på stadion er trænet i brug af værnemidler, hygiejne og hvordan publikum bedst guides i adfærd, der minimerer smitterisikoen. Ved billetkøb registrerer vi, hvor alle sidder på stadion. Hvis en person senere bliver konstateret smittet, kan vi kontakte andre i samme sektion og opfordre til at blive testet. På den måde hjælper vi med smitteopsporing. Vi glæder os til at se dig på stadion. Husk at holde afstand og følg de generelle anvisninger fra myndighederne og fra personalet på stadion. God kamp! Yeah!